Møsje. Og slå. Lad os så komme i gang. Velkommen tilbage. Der skal vi spille med Minecraft. Og jeg ved godt, at Anders er ikke lige mere. Han er ikke campo. Eller hvad fanden det hedder det der. Så. Men jeg tror bare, det bliver noget, vi har løst. Så. Men i dag, der har jeg Lyberg med mig. Yeah. Og Niklas. Også kendt som Niklas. Awesome. Så ja. Hvad fanden skal vi lave i dag? Skal vi ligge op og sove? Ja, god idé. Mange ting har du deroppe? 3. Okay. Jeg har også kæve. Og det der fersken. Slik noget. Grine. Altså, har du det hjemme hos dig, eller i spillet? Ja, hjemme hos mig. Okay. Tænk lige. Det var fedt, hvis man kunne få det spillet, mand. Tænk lige, hvornår fanden er der kommet fast med slik? Det, jeg tror lige, det var blevet til en kartoffel. Jeg har tænkt mig at explore noget i dag. Explore. Godt i. Explore. Du tager bare det, du har brug for. Jamen, jeg skal ikke... Du smelter lige noget i hånd. Ja, godt i. Jeg skal ikke bruge andet end... Jeg har også pickaxe'er. Nå, okay, nice. Det smitter nu. Der er også en hoe. Så går jeg lige ud og... Så drop det der weed til mig, så går jeg lige ud og hoe den der, som jeg... Som ødelagde den. Sådan. Jeg har lige glemt at sætte tid til. Det glemmer jeg også altid. Det er pisse irriterende. Tidtagning. Der, start. Bare 15 minutter. Det er sådan set. Så. Men jeg tror, jeg vil lave en båd. Så vil jeg prøve at gå derud. Et andet sted. Og så prøve at sejle rigtig langt væk. Godt i. Men er du sikker på, du kan finde tilbage igen? Jamen, jeg sejler kun sådan lige ud, så. Okay. Altså, ja, så ved jeg ikke lige hvad. Alright, Benji. Det er dernede, jeg sejler med, Jan. Jeg tror lige, min lyd skal skrues lidt op. Det er bedre. Ja. Right, Benji, man. Ja. Dam. Åbne lige min kakao her. Hælder noget op i mit glas. Glemte jeg mad? Hvad? Selvfølgelig glemte jeg mad. Øsjemys. Hov, der har jeg for kraftigt med kakao på min tastatur. Sådan der. No. Selvfølgelig glemmer jeg mad. Typisk mig. Har du egentlig fundet sådan en der heks her? Nej, det er forskelligt. De plejer jo at være i sumpområderne. Men der er ikke hov. Pis. Både allerede smadret. Og jeg har ikke mere træ med mig. Jeg har lige hugget noget træ. Der er også træ herinde, så jeg hugger bare ned her. Okay. Og der svampe. Nice, det er også herovre. Og nogle sugar cane, så. Ja. Der er også køer. Det er sådan, de siger nu. Ja. Det er virkelig retarded. Og der er flere pumpkins. Yes, man. Og der er mange. Shit, der er mange. Jeg hørte ikke, hvor du sagde, hvis jeg det. Der er bare sygt mange pumpkins. Nice. Her. Jeg så også, du havde sat pumpkins i din farm. Ja. Det er rimelig old. Så skal vi helt klart have lavet pumpkin pie. Kan man godt lave det? Mhm. Nice.
Har du egentlig nogle gulerødder eller nogle kartofler eller noget? Nej. Men det er det, jeg vil gå og lede efter. Nå. En village eller sådan noget. Du har været rundt omkring i hele dit... Er det en ø, du er på? Mig lige nu? Ja. Nej, der hvor du bor. Altså, alt er jo en ø, men... Det er ikke sådan rigtigt. Nej. Sådan et stort land. Ja, okay. Eller... Jo, det er det. Nej, det er faktisk en lidt ø, faktisk. Okay. For der er ikke sådan rigtig noget hånd om. Gris. Jeg får noget gris. Jeg tager bare her, så er det lige ud. Hvis jeg lige kan få sat båden ud, hvorfor fanden gider det ikke noget? Oh my god. Stop. Jeg skal sætte mig på landet og skubbe ned her. Come on. Yep. Yeah. Så går turen lige ud. Åh, oh, for helvede. Åh, oh, pisse. Åh, oh, min båd smadrer heldigvis ikke. Får man egentlig ikke også båden tilbage, når man smadrer den? Jo. Nå, plejer man ikke kun at få... Jo, det er bare en ny update. Lad jeg allerede stå på land. Jeg begynder bare at gå ud af det her. Tjekker lige alt det her. Jeg skulle have taget noget mad med, skulle. Det var bare fået en god idé. Jeg har 9 ikke stegte pork chop. Ja. Hov, pas på med at dræbe alle de der dyr. Hvorfor det? Dem skal vi lave farm med dem. Nå. Smart. Vildt smart. Jeg har fundet sådan en lavapøl. Jeg tager lige en spændt lava med hjem. Nu har jeg lige en spændt på mig. Og det bobler sådan. Hov, også cocoa beans. Det er fordi, så kan vi følge os mok her. Griner. Jeg vil ikke tage så mange. Hvis du får alle de der blomster og sådan noget, du laver om til dig, ikke? Mm-hmm. Så kan du farve dit armor. Ja, jeg ved det godt. Men det er kun læder. Armor. Er det? Ja, det mener jeg nok. Hvis vi går... What the... Er det sådan... Nej, det skulle da... Yeah. Det er de der... de der fælder. Snowtempler. Nej, ikke snow. Ørkenfælder. Nice. Så pas på med at gå derhen. Ja, jeg ved godt, hvis man hopper ned, så er det TNT. Ja. Så jeg graver mig ned. Smadrer pressure platen. Tager TNT'en og går. Men jeg har der er også kister der. Åh, lol, jeg røg ud. Ja, der er jo et sygt mange kister. What the fuck? Røg du ud? Ja, umiddelbart. Hold. Så lad os ind igen. Det var, jeg skal tage den her vej ind. Nej, det var der umiddelbart ikke nogen pressure plate. Nå nej, det er under det her wool. Tjæl lige derhen først. Det er under det der wool. Der er en pressure plate der nu. Ja, der. Så det er lige her, jeg skal ramme ned. Så bare smadre pressure plate nu. Ja, det har jeg set mig. Oh, der vil jeg hoppe ned på den. 2 diamond. Awesome. 2 iron og 4 guld. 3 har iron. Har diamond. Åh, oh, 5 emeralder. Awesome. Åh, 4 diamond. Fucking god loot. Ja. Nu skal jeg bare til en tæn. Fucking awesome. Rimelig awesome, ja. Og fuck, der var meget i egentlig. Ja. Så nu har jeg 6 diamanter, 5 emeralder, 4 guld, 12 iron. Shit. 13 boner. Skal bare op igen. Jeg får sådan en helt flip, når man hører ordet boner, det gør det. Det er... Ah, pis. Falder ned. Lige kom op, falder ned. Åh, så var jeg død. Jeg har kun et liv tilbage. Fik jeg ikke noget mad? Jo. Jeg fik noget hunger.
Nej, jeg fik noget af monster. Nå, noget monster kills. Jeg kan bare slet ikke finde det der hjem der, mand. Kan du ikke? Nej, men jeg ved heldigvis, hvor det var, at du kom fra. Så. Jeg går lige rundt og kigger rundt med. Ja. Det kan være, der er et eller andet andet. Nu har jeg også fået noget mad i den. Noget zombie kød. Hold kæft, en god loot, jeg bliver så, hvis jeg dør. Hvorfor stå? Hvad? Nå, kan jeg godt forstå. Jeg tror lige, hvorfor dø. Og jeg ryster faktisk det der, Jannik sagde. Og Jannik. Mm. Au. Det går bare ud, når jeg ryster hovedet. What the fuck der? Jeg går ind over der helt. Oh my god. Hvor er... Jeg tror ikke, jeg gider være her med. Jeg tror bare, jeg går hjem. Sikkert. Ja. Yeah. Nok det smarteste. Yay. Yay, yeah, hvad fandt du? Nu det er bare sådan... Yeah, ord. Det er bare sådan noget, man siger der. Også noget, de seje siger, eller hvad? Jamen. Yay. Fuck, hvor awesome lige at finde det. Find hvad? Sådan en der ting. Nå, sådan en der til? Nej, sådan en ting der. Hvad fuck, nu håber jeg bare, at jeg finder en village. Det kan jeg fandme godt se. Fordi så kan vi få pomfritter. Nej, et guldråd. Kan man ikke godt lade pomfritter? Det er det der. Nej. Jeg har bare til at sige pomfritter med mine guldråd. Det ligner også lidt hinanden. Lidt. Det kan egentlig være fedt, hvis man kan komme tættere på pomfritter og kartofler. Men alligevel også lidt urealistisk. Okay. Eller ikke så fedt. For så skulle du også have haft olie og alt muligt. Ellers havde det været politisk. Jamen, lad os tjekke det. Men det er sådan lidt moderne. Så ødelægger det bare lidt Minecraft. Det er sjovt. Hov, der er sådan en, der indikerer på, at der er sådan en ting. Tror jeg. Hvor er du henne? Lige henne. Jeg kommer hjem nu. Okay. Sådan en. Wow, oh my god. Nå, men der er også, jeg har også fundet to monster spawner. Nice. Det fandt jeg i episode 1. Ja, der hørte jeg, så troede jeg, gik jeg ned og undersøgte det i en eller anden episode. Jeg synes, det er hyggeligt at lave let's play. Jeg synes, den nye lyd, når man svømmer, den er blevet totalt lort. Det kan godt blive lidt for realistisk. Ja, på en måde og på en måde ikke. Jeg vil sejle over en lille patne. Oh. Jeg vil gerne have de der lille pads. Hvorfor? Du kan bruge dem til farm. Kan man? Ja, altså til... Nå, til at gå oven på vandet. Skal jeg hugge nogen? Ja, så gider. Det gør jeg bare. For jeg er i sumpområdet nu, så... Hvor mange skal du bruge? Så mange som muligt. Okay. Du hugger bare ind til det gider. Ja. Fuck man, en fed film jeg så i går. Hvad? Jeg så Project X. Åh, oh, ja, den har jeg set, tror jeg. Ja, jeg, altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige har set den, men... Jeg gad ikke... Nej. Men så, der er du. Kan du se mig? Nej. Nå, okay. Da. Kig til højre. Den bød. Ej, lol, du er ikke noget i. Hvad så? Det er sgu ikke. Der er ikke nogen i. Prøv lige at reconnect. Fuck, hvor kringer. Nå, der er du. Jeg skulle have noget mad. Nej. Okay. Men går du tilbage nu? Jamen, jeg kan sgu da ikke finde vej, mand.
Jeg skal bare få lyst til mig, mand. Vi lader bare båden stå. Denne kan jeg ikke vågne sig på den tid. Heller at lade være med at spise det. Ja, jeg spiser heller ikke. Jeg tænkte også på, fordi man får mere mad af det jo. Når det er, derude. Jo, er det ikke en kylling? Oh. Nej, det er ikke en kylling. Det var umiddelbart sandt. Prøv at se, det der ikke, det plejer at være, når der er en dungeon nede under. Gør det? Nogle gange. Skal jeg lige prøve, at jeg har en skov her. Det var der nemlig i min første let's play. Kring. Der var sådan noget ude i vandet nemlig. Jeg ved det ikke, jeg gider ikke lige tjekke det nu faktisk. Men du kan godt se huset herfra, kan du ikke? Er det ikke på den her vej? Jo, det er lige kan der. Kan jeg godt se det. Hey, hvad var det, vi kodede der? Nå, det var iron. Det var, ja, jeg har lagt den i chesten. 6 diamanter, men oh my god, det er for sindssygt. Jeg ved, hvordan vi lige hurtigt kan få fanget iron. What the fuck? Hvad? Når jeg har både en water bucket og en lava bucket. Jeg ved jo, hvordan hvis jeg bare hurtigt kan få fanget skal jeg bare der tilbage, der er også en kæmpe lava pøl. Bare hælde noget vand over, hook. Jamen, skal jeg lige hurtigt gøre det egentlig? Ja. Det gør jeg her, nice. Skal jeg lige sove så? Ja, jeg kommer også lige op og sover. Det behøves du ikke. Jo, men skal være to. Har du ikke set Gex's Let's Play? Jo, det har jeg også, men det betyder, du kan se, så stopper den bare der. Nej, så bare kom. Skal jeg lige hoppe i? Skal jeg også lige ned i det der søvnlæger? Nu tager jeg lige et stykke. Lol. What? Faktisk skal vi stoppe nu. Skal vi det? Ja. Shit, det er gået hurtigt. Mhm. Men vi går bare filme et så. Det kan vi godt. Så. Ved du, har du noget at sige? Nej. Okay, men så. Pas godt på at sælge ind til sidst næste gang. Bye bye. Ha' det godt. Peace.